Fanden er det? Jeg sætter os noget pænere her. Det er helt meget lidt samme. Jeg gider ikke se på dig, Lise. Det er sådan en sammenpresset ting. Hvad var det? Hoppa. Så på den här sprang i Sverige. Går det fint? Väldigt bra. Jag synes du skal sige noget nu. Er du sådan? Var du i Nikolaj? Kan du det? Kan du det? Har du noget at sige? Var du fra Nikolaj? Nej, Markus, det gør jeg ikke.